Lars glimrende. God Randers start. Og så opstil. Neil Young. Glimrende tjempe. Slimane. Ure. Sørg i dag til Slimane. Hedlund vil gerne have det dybt. Det er god bold til Hedlund. Det er god mulighed hertil. Det var blandt andet en af der årsagerne til, at jeg ikke havde ham med på mit combined. Glimrende. Slimane kan ikke rigtig komme ned. Afslut det. Er der heller ikke mulighed for at komme ud på den her. Og så er der altså en seks ben foran ham. Som forhindrer udsynet. God refleks. Også udmærket sparket den. Slimane. En god stik den til Brugs. Det er godt sat op. Og hvad med her? Ure tæt på. Men jeg tror ikke, han kan komme på bolden nu. Han ligger bagved. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se, at det skulle være en forseelse. Hvad siger du, Jonas? Nej, jeg synes også, Maxo hælder fint væk. Slimane har kun Ure og Hedlund foran sig. Og jeg kan jo godt lide Stig, at han griber den der bold. Altså, der er mange keeper, der bokser. Hårdt indlæg, og Jørgen med Børge Olsen. Slimane fuld fart på Mensa med det hårde indlæg, og så har vi udligning. Det er selvmål af Randers, men det er godt sat op. Slimane svært for mig at vende rundt. Det bliver også et godt indlæg, men Slimane godt drevet med bolden her. Men Slimane. Ja, det er meget godt gået nu. Og godt fast i bolden her.